Det er dejligt, Lur. Ja. Søster. Ja, jeg er vågen. Altså. Skal vi ringe til Karl og spørge, om han kan lege? Selvfølgelig. Ja. Jeg finder lige nummeret, ikke? Jeg finder lige telefonen. Ja, fint. Bip, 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 bip. Hej. Hej, Karl. Kan du lege? Ja, det tror jeg da godt. Skal vi mødes i parken? Super, vi får lige morgenmad og kommer i bad og alt det der. Ja, det er fint. Hej. Okay, vi skal skynde os i bad nu, søster. Ja, kom. Okay, jeg starter. Eller skal vi i bad sammen? Og det er lige meget. Nej, jeg går altså lige på toilet. Nej. Nej. Jeg sætter mig lige til spise. Dejligt. Okay, jeg får lige sminke på nu. Pas på. Okay, Så går jeg i bad. ja, fint. Ej, vi skal jo filme heroppe. Johanne, gider du godt lige hjælpe? Okay, søster. Gider du godt lige hjælpe mig? Gider du godt lige hjælpe mig med at få den her på? Ja, Okay. Godt. Mange tak, søster. Så skal jeg lige over og sminkes. jeg går lige ind i bad. Sminke. Godt. Okay, så skal jeg lige have morgenmad. Ja. Og søster, er du klar? Ja, selvfølgelig. Jeg tror lige, jeg tager nederdelen af. Ja. Og Cam, lad os gå ind og spise. Nej, jeg skal først lige sminke. Altså. Jeg faldt ned. Okay. Og så kom. Hvor lækkert. Ej, hvor smager det bare godt. Nej, vi er løbet ud. Og jeg tager lige morgenmad. Lækkert. Jeg kommer nu. Jeg har lige fået morgenmad. Vil du have mine rester? Kop. Jeg tager lige en bolle. Nej, vi skal hen til Karl nu. Skynd dig. Ej, hvor er mor? Nej, mor. Find hende lige. Ja, børn. Gider I godt købe ind for mig? Mor, vi havde lovet at komme hen til Karl. Det er alvor, piger. Ja. Okay, vi gør det nu. Søster, vi skal lige ud og købe ind, før vi kommer hen til Karl. Okay, kom. Så køb man. Nej, vi skal jo først lige have vores vogn hernede. Så kan vi lige hernede og finde vores vogn. Yay, vi flyver i vognen. Woohoo! Jeg går bare sådan. Okay, hvad skal vi måtte købe? Okay, jeg har en seddel her. Vi skulle købe det og det. Mel og brød og det. Okay. Ja, vi tager lige det her. Vi tager lige det der. Okay, der kom godt nok meget ud. Nå, lad os tage saftevand, sutteflaske, bøf, alt muligt. Hvad med at lave en picnic til Karl? Nej. Det duer ikke. Vi skal sikkert bare lege. Søster, sig dog noget helt ærligt. Jeg skal lige have den her ude. Vi køber lige den her. Ja. Okay. Hvad koster det? Vi ser det på en samme tid. Det er bare søskende, halløj. Det koster 10 euro. Okay, kunne vi friste med disse? Og selvfølgelig, tag nu endelig en slikkepind med. Og tusind tak, herre. Så, vi må skynde os hen til Karl og ned med varerne. Skynd dig, søs. Skynd dig. Woohoo! Så, mor, nu har vi handlet. Må vi have handlet. Ja, så skynd dig hen til Karl. Karl. Hej, Karl. Og jeg elsker. Hej, Karl. Fortsættes.